når verdens bedste tennisspillere er samlet her i London, så betyder det også enorm medieinteresse. Og det betyder altså også, at det her center her, det er fyldt op med pressefolk lidt senere på dagen, når singlekampene for alvor går i gang. Og en lille del af den presseskare, der er her, de er jo selvfølgelig danske, fordi Frederik Lygte Nielsen, han er deltager for første gang nogensinde. Og en af dem har jeg fanget her, det er Camilla Nørgaard, der er herovre for TV2. Og Camilla, du sidder i fuld gang på telefonen, en del af arbejdet også. Men kan du ikke lige prøve at forklare, hvad dit arbejde ved sådan en turnering her går ud på? Ja, så det jeg laver lige nu, det er, at jeg faktisk lige sender nogle tweets, nogle billeder, jeg har været inde at tage i hallen. Det gør jeg til dem, der følger mig på Twitter, som ind imellem mine andre arbejdsopgaver. Men ellers så er det jo en lang dag herude i arenaen. I dag kom vi tidligt i morges, så vi var klar til at sende direkte til sportsnyderne derhjemme, sådan en lille optakt til den kamp, der går i gang. Og så er det ellers ind. Jeg var lige inde og se træningen her, som sagt, tage nogle billeder af den, og så skal vi ind til kampen bagefter. Efter den skal vi ud og lave interviews med spillerne, få sendt dem hjem til Danmark, få klippet nogle indslag til sportsnyderne, og så være med live igen i aften i sportsnyderne. Og sådan er det egentlig bare forfra den ene dag efter den anden under sådan turnering. De danske tennisfans, der følger med dig hjemmefra, de kender jo efterhånden dit ansigt, fordi du har dækket en del turneringer rundt omkring i verden. De kan måske godt være lidt misundelige på dit arbejde, fordi du får lov til at komme rundt til alle de her turneringer. Men hvor meget tennis får du egentlig set, når du er afsted? Jamen, det kan jeg godt forstå, hvis man er. Det er også et dejligt arbejde, men man kan sige, man får nok ikke set helt så meget tennis, som jeg tror, mange kunne forestille sig, at man gør. For det meste får jeg set alle de danske kampe. Altså, hvis det er Caroline Wozniacki, vi er ude at dække, så ser vi hendes kampe. Hvis det er, som i det her tilfælde, Frederik Lygte Nielsen, så ser vi også hans kampe. Men derudover, så bliver det jo ikke til ret meget andet, fordi der også er alle de her andre ting, vi skal have lavet. Altså, interviews og indslag og lives og gennemstillinger. Så der er meget mere at løbe rundt frem og tilbage og være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og altså, en turnering som her, for eksempel i går, hvor de første kampe blev spillet, der fik vi ikke set så meget som et minut tennis inde på Center Court, så det bliver ikke til så meget ud over de kampe. En gang imellem er man heldig at få en af de andre kampe, man lige kan sidde og nyde, og det er dejligt. Så et privilegeret job, helt sikkert, men nok ikke så meget tennis, som man ellers godt kunne tænke sig. Men nu ved jeg jo, at du er stor fan af Roger Federer. Efter Frederik Lygtes kamp i dag, der skal han jo spille. Det vil sige, at du render simpelthen rundt og jagter interviews og arbejder, mens Roger Federer han spiller lige ved siden af. Hvordan er det? Ja, det er jo netop en af de kampe, hvor man måske godt lige kunne tænke sig, at man havde en time, hvor man kunne holde lidt fri og sætte sig ned og se den kamp. Men som du siger, det kan altså ikke lade sig gøre i dag, fordi vi skal op og være klar til det pressemøde, der bliver holdt efter dobbelt, altså Frederik Lygtes dobbelt, og så lave interviews med ham og Murray efterfølgende, måske også med modstanderne, og så ellers sætte os ned og koncentrere os om at få det afsted til Danmark og klippet noget på det. Så det bliver ikke, mange minutter, der bliver at se af Federers kamp, formentlig ikke nogen i dag. Så det er da lidt ærgerligt, men altså, sådan er det jo. Vi er jo også på arbejde, kan man sige.